Hej Ferdinand, velkommen til en episode. I dag, sådan der. I dag spiller vi Minecraft igen. Emil fik... Ja, jeg er slet ikke med den her gang. Ej, slet ikke igen her. Jeg fik nærmest intet, jeg kunne bruge. Har du nogle af de der, har du nogle af dem der, man bruger til en chart få level med? Nej, men jeg har en tjerntæppe. Det har jeg også. Jeg er slet. Prøv at se, jeg fik alt det her og 16 træblokker, nærmest ikke mere, man kan bruge. Du fik også et sværd. Nej. Hvor er du? Ja, vil du med ind til midten? Når du blokkede lige. Der er 2 derovre, skal vi tage dem? Vent, hvor er du? Nej, jeg har. Vi bliver sammen. Nej, stop, gå tilbage. Det er dem, der er doktor. Kom her. Jeg siger til, hvis der kommer nogen. Skal vi rykke? Du tager den der side, jeg tager den her side. Hvor? Skal vi ikke tage en side med gangen? Fuck, der er 2, mand. Der er 2 par. Jeg har ingen snowboard eller sådan noget. Pas på, Emil, der er en, der skyder dig. Fra den anden side. Jeg kan godt se, at han prøver at nakke mig. Fuck, jeg har lige været død. De kommer ind. Dem der? Nej, jeg tror, de gør. Jeg står gutter. Doktor Emil. Hallo, der spurgte skadet mig 5 hjerter. Au, wow. 10 hjerter for dig. De kommer. Hvad så makker? Team, please, team. Tag ham, Emil. Kill him. Der kom nogen fra den anden side. Nej, du blev bødt. Du blev budet. Ej, helt ærligt, jeg havde lige dræbt de 2. YouTube skulle lige beskrive, hvad der skete. Men jeg kunne bare... Jamen, der var ingen her. Okay, Freja, jeg går ind på en mere. På en anden hedder det. Du kan bare tage i beskrivelsen. Er du klar? Ja. Bum. Okay, jeg er en... Okay, godt. Det deler af ting. Hvad? Du går ned, jeg tager den her. Ej, jeg røg ud af vandet, Emil, jeg døde. Nej, du er. Jo. Okay, du fik noget. Har du den enchanted sværd? Nej, jeg fik et normalt. Okay, her. Fik du noget tøj? Jeg har overhovedet ikke fået noget. Nej, jeg dør. Han dræbte mig. Hvordan kom han herover? Han blokkede sig nok. Nej, der var ingen, der blokkede sig. Det var en enderpade. Nå. Det var nok, fordi han havde været inde ved midten. Altså, der er ingen, der har været inde ved midten endnu. Nå, det var nok, fordi han havde det der enderpade-kit. Er du inde? Er der et enderpade-kit? Ja. Hvor mange penge har du? Ingen, jeg har noget med 200. Kun? Hvor mange har du? Jeg har også noget med 65 eller sådan noget. Hvorfor sagde du så kun til mig, når jeg har 200? Det er fordi før der havde noget med 2000, men så kunne man købe sig, det var man kunne få nogle af de der souls. Okay, har du noget godt? Jeg har intet. Må jeg få dine sko, så får du mine bukser. Okay. Ej, det var en dårlig deal. Jeg kan høre, der er nogen, der kommer. Der er en, der går ned, der kommer ind i min. Du døde sådan. Jeg er ikke død. Okay, hvis de kommer her nu, er de døde fuldstændig. Røvsygt.
De kommer. Han er så dum! Han er så dum! Han er død. Den ene er død. Er den væk? Den anden. Hvor er den anden? Er de den væk? anden er ned i verden, lol. Okay, jeg fik en. Du kan lige lave sådan en sikker vej over til den anden side, så når det bliver reveal, så kan du også gå derover så kigge, så det er smart. Jeg kigger på. Der er stadig 10 players. Er der nogen omkring mig? Jeg har nærmest ingenting. Er der nogen, der vil smage min fisklang? Nej, det kan jeg godt forstå. Skal jeg prøve op derover? Det kan du ikke. Du skal have en blok mindst. Fordi de her map, det kender jeg. Det var inde på i morges. Eller ikke i morges. Okay, der kan du godt hoppe. Au, jeg døde. Der er ikke nogen kister der for den der lille ø. Det var nok et lille hus. Du kan smitten. Ikke hoppe over i vandet. Pas på! Jeg ser dem, Fiber. Jeg ser dem. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Det skal nok gå. What? Okay, vi tager en mere, eller hvad? Man kunne dræbe mig. Det ved jeg heller ikke. Tager vi en mere, eller? Ja. Okay. Han har kun 3 hjerter tilbage. Har du fået en mysterieboks eller et eller andet, så må du gerne bruge den. Nej. Okay, så tager jeg en mere, okay? Ja. Tag en solo den her gang. Okay. En solo. Mhm. Top. Okay, ja, nu har jeg mit kit. Er du inde? Mhm. Jeg er igen på en. Lol. Okay, så spiller vi lige en hver for sig, eller hvad? Jeg leder efter en village. Jeg er næsten inde på midten, Frej. Hvad fik kit at du har? Jeg er den eneste inde på midten. Eneste ene. Ej, der er en, der kan flyve. Han er VIP. Men det er mega irriterende. Jeg har Interpol. Og snibbold. Vind et spil i solo mode. Hvad? Okay, jeg skal lige gøre det. Er I klar, gutter? Nu vinder jeg igen. Okay. Ej, jeg er dårlig ting. Jeg har kun kigget i en kiste. Det er faktisk den niveau. Okay, hvordan kan man med en stige? Nej, du. Det er spændende der. Jeg fik nærmest ikke noget armor. Hvad spiller du? Spiller solo insane mode. Okay. Jeg famler ned! Hvad fik jeg? Så hjemsælger Matrix. Emil, der er livestream og venter på mig. Hvad? Det er jo sagt hjemse, jeg livestreamer lige nu. Hvor blev det fra? Jeg fik lige en meddelelse, hvor der stod en livestreamer. Satan! Hvad? Jeg dør! Jeg blokker mig med TNT! Når du dør, skal vi så også tage en Teams, eller? Jeg håber ikke, der er en fire. Hvad nu det hedder? Et fire, bro. Fordi så kan man... Hvad nu det hedder? Det kunne være fedt, hvis du kunne komme ind til mig.
Werner. Hvad er der? 2 sekunder, jeg skal lige på skærmen. Okay. Hej, mor. Ej, filmer du stadigvæk? Ja. Hold da. Så 2 sekunder. 2 sekunder. 2 sekunder. 2 sekunder. Er du død? Hvad? Er du død? Nej. Jeg glæder mig til at se den her video. Engel of Death. Du kan bare starte ind. Er du død? Ja. En time? Hvad? Skal vi tage en time? Ja. Okay, vi skal lige party. Du skal have en party til mig. Oh. Det havde jeg glemt. Så jeg kommer til at gå ind på en. Okay, så jeg selekter 1. Ja. Eller skal jeg skrive til dig? Ja. Party. Dreng. Er du klar? Ja. Jeg har 60 sekunder til det. Hvor nederen man kun har det. Hvorfor har man ikke bare uendelig tid? Er du klar? Fordi man kun kan spørge en af gangen, Emil. Den der var fuld, det var den der ikke. Jo, den var også fuld. Det var den der ikke. Er du inde? Jeg er inde. Okay, godt. Har du overhovedet nogen skins til det her? Skins? Nej, kid. Hvad koster en soul? Emil, please. Man kan få 2 souls for 240 penge coins. Yes, jeg har 300. Nej, jeg faldt ud over. Gjorde du? Ja, jeg faldt ud. Og prøv at se. Fredrik fell into the void. Ej, det mener du ikke. Ej. Jo, jeg gjorde. Hvor er jeg dum. Så kan jeg Okay. lave et... Emil, okay. Du skal ikke dø. Det gør jeg heller ikke. Selvfølgelig vil jeg sgu da ikke dø. Jeg vil aldrig dø. Det skulle sgu da godt være. Jeg er for ung til Minecraft at dø. Okay, hvor er du henne? Er du hernede? Hvor er du, Emil? Jeg blokker mig ud lige nu. Jeg kan ikke finde dig. Jeg har set dig. Åh, kæft, du har vilde ting. Det er epic game. Emil går jeg til dig. Bare start en ny. Du kan se, hvis du trykker på T, og så kan du se, der står klik her. Skal jeg bare klikke på den? Ja. Okay, nu? Ja. Det gjorde jeg ikke med mig. Mærkeligt. Nå, ja, det er fordi, det skal være en solo, så. Ja, er du klar? Ja. Er du inde? Jeg er inde. Og i dag står Frej her med sin mega awesome bue i hånden, ikke? Nu skal jeg ikke falde ud. Du vil ikke falde ud over. Det ved jeg. Jeg tager ned af huset. Hvad? Du tager de 2 inde i huset. Er du tager den inde i huset og ude på huset, så tager den ned. Okay, jeg har 2 buer. 2. Og 35 pile. Hvorfor halvdelen? Fik du noget rystning? Jeg fik overhovedet ingenting i den her kiste. Det er fordi jeg tog det. Au! Au! Flyt dig! Dush! Du skal ikke skyde mig! Nu er der krig! Nu er der krig! Ah! Emil, du får den der bue. Må jeg få noget? En bue. Vi får 15 bue. Jeg tog du ikke... Hvorfor tog du så mange kister? Jeg har ikke fået noget som helst. Det eneste, jeg kan slås med. Jeg er død. Af hvem? Der er kommet en fra. Jeg har
Jeg har ingenting at slås med. Okay, jeg ser dem. Jeg ser dem. Jeg ser dem. Jeg skyder dem. Jeg skyder dem. Det er jeg inde og slås med. Once. Nakkede du virkelig lige ham? Ja. Min bue skal... Jeg er fuld jern. Sig, hvis der kommer nogen. Okay, jeg går på der var. Yes, jeg fik. Hvorfor i alverden brugte han ikke hans diamondsværd? Oh. Kan du se nogen? Jamen, der er ikke nogen, der vej hen til dig. Skal jeg kaste min bed? Og han ligger ting bag dig. Hvor? Her. Jeg kan ikke se dig, Emil. Nå, ja, her. Der. Der står der en bag dig. Enderpearl! Please, nej, det gjorde den ikke. Okay, start en til runde. Jeg kunne bare se, den fløj op. Seriøst, jeg kunne bare se, den fløj op af. Næste gang så sig lidt hurtigere, da han kommer. Okay. Og næste gang skal jeg faktisk prøve at gøre modstand. Jeg vidste, jeg var død. Jeg vidste, at det var det. Jeg vidste. Kom her, Emil. Nu skal jeg lytte. Okay. Sådan der. Emil, prøv at zoome så langt, den du kan. Så ser det mega noller ud. Okay, jeg tager den ned under igen. Så tager jeg de to herop. Ja. Yes, mand. Hold op, det er dårlige ting. Jeg fik kun røsning og bøf. Og bøf. En uso. En uso, Emil. Alle de ting. Ja, alle de ting, jeg ligger i den her kiste, må du få. Må jeg få? Ja. Jeg har også noget kæmpe. Emil, der kommer ikke nogen. Tak. Jeg var bare ærlig. Emil begynder at plukke dig ind. Det er de. Så I bange var. Jamen, det kan jeg godt forstå, fordi vi er Team Noller. Team Noller er på oversætning! Hvad er det, på du døde? Ja, mega tæt på. Jeg har kun 4 hjerter. Jeg Kom tror, nu. der er andre inde i midten. Åh. Du har 4 hjerter. Er der en kiste op? Den er taget. Ja. Det er mig, der tog den. Er der en kiste højere op? Det ved jeg ikke. Nej. Nå, Er du klar til at kæmpe den, Emil? jeg har kun diamantøks. De kommer! Fuck, han har fire station! Jeg døde. Det er dør også, GG. Okay, ny. Ja. Hvor lang tid har... Ja, hvor lang tid har vi filmet? Lad mig lige se. F11. 18 minutter. Okay, det er nok. Så vil vi sige hej hej. Hej hej. Hej hej YouTube.